Kender I det? Man skal kunne kravle, før man kan gå. Vi kan altså godt stå på egne ben. Ender med sidst med to til den ene side. Så siger hun, kan man have den her til. Og frem med tæerne. Med den her til. Det er for hende, men det kan man have. Og en gang til. Jeg tager kontrol. Stærk bagfra. Kontrol, vi har taget kontrol.